I Euroskep Sistrup, hvor det rød-hvide flag bølger stolt i vinden, ligger to butikker side om side på den travle hovedgade. Den ene, Hjemmets Hjerte, er en dansk delikatesseforretning, der nu står tavs og mørklagt. Ved siden af stråler en nyåbnet og særdeles billig købmand. Bjarne Besserwisser, byens trofaste EU-fortaler, står og betragter de to kontraster sammen med Hanne Hjerte. Det er ændringens gang, siger Bjarne. EU åbner markeder, fremmer konkurrence. Det løfter kvaliteten og valgfriheden for os forbrugere. Men Hannes øjne afspejler en dybere kamp. Den butik var i min familie i generationer. Vi tænkte jo netop lokalt, og vi sørgede for, at vores ansatte havde det godt, når de gik på arbejde. Men vi kan jo ikke konkurrere med den billige arbejdskraft. Bjarne holder fast i sin tro. Fri bevægelighed af arbejdskraft er en hjørnesten i EU. Det binder vores økonomier sammen og gør os stærkere. Men det øjeblik rammer det Bjarne. Teorierne om EU er én ting, men måske er de lokale virkeligheder noget helt andet.